Velkommen til Gran Turismo 7. Vi fortsætter igen, hvor vi slap. Sidste afsnit, der tog vi nogle kørekort, så vi er klar til at køre det her Tokyo High Parade Race. Så det er bare fedt. Vi vandt sådan en Scirocco her, som jeg har tunet, så den skal vi prøve nu. Så den tror jeg, der bliver vild. Ja. Er du ved at redigere? Eller hvad? Hva? Og jeg sidder og kigger på min. Ved du, det er nok bare, at du har redigeret os. Nej, jeg kan jo ikke få lyd på konsolen, som jeg skal lige kigge på. Hvorfor der ikke lyd på den, men der er lyd på den, de andre. Det er okay. Okay. Den er æderrumme vild her. Prøv lige at se, hvordan den bare flyver forbi de andre. Det er jo klart, når du bomber ind i den. Ja, men alligevel, altså den der. Men der stod så også, at Racing Point, det skulle bare være 550, og den her, den er tunet til 650. Så det bliver jo easy at vente her. Der skal der plads for alle. Men det er et smukt spil. Ligesom så mange andre spil. Det er altid noget, den ikke får os rammer, men det synes jeg faktisk også er for dårligt, den ikke går med. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg slår det fra i indstillinger. Nej, der er ikke nok lyd, når man bare tager videoen, men lige så snart man lægger den over, så er der åbenbart ikke lyd. Altså Planet Zoo-videoen? Det lyder jo nok mærkeligt. Gud, det har jeg sgu da glemt med alle dem, jeg har lavet. Ja, det har jeg ikke tænkt over. Nå, fuck da. Men ellers så skal jeg bare lægge den op, som den er, når den ikke gider at gøre ind i programmet. Ja. Så skal jeg tage den ind i det der store program, det gider så ikke lige nu. Det er bare mærkeligt. Jeg har egentlig også kun på. Så ligger jeg. Har du prøvet det med formen egentlig, så alt det der, som det virker? Ja, det gør. Jeg tror bare sidste gang, det var fordi, ja, jeg ved ikke. Der var nok bare lige opstænkt på siden eller noget lignende. Jeg har lavet formen til alle mine videoer i dag. Fotopia PH, så kommer man nok frem i søgefeltet op i Google. Jamen, jeg har... Nå, det blev jo easy win i første løb, så må man ikke også tjekke det i resten. Clean racing bonus. Det fik jeg ikke noget af, fordi jeg bankede ind i alt muligt. Så vil jeg sige velkommen til den.
prøve at se, om jeg kan få en clean wasting bonus. For helvede der. Hvad så? Jeg har bare lige fundet det, jeg skulle bruge, og så kommer jeg til at trykke på det. Og det var med outroen. Men du bare have billede. Nå, så vil jeg lave thumbnail. Piss. No. Kæft, den er hurtig, den bil her. Jeg ved egentlig, om man kan sælge biler her i. Men det ved du jo nok ikke noget om. Det kan man ikke. Okay. Nej, det ved jeg ikke noget om. Bare man har jo en masse lortebiler. Som man ikke bruger. Kæft, han er vildt en bil her, mand. Tager han bare sådan en sving der med 175 meter i timen. Jeg er 16 sekunder foran. Vinder med næsten 17 sekunder. Hvad? Det var det godt, jeg har på, hvor lang tid den har taget, så har jeg glemt den. Ja. Det kunne jeg lige have lavet med den helme. Hæ. Ja, jeg ved, at det er færdigt nu. Ja. Stop. Hvad er det der? Nå, skal vi lige se, om man kan du røg under garage. Nå, det ser sgu ikke sådan noget. Ej, en roulette.
skulle man lige tage en roulette. Ellers kan man vente til det sidste video her. Og vi tager den nu. Jeg kan altid tage den sidste video. Okay. Jamen så er det noget... Kan folk glæde sig til at se den? Så er det også nemmere for mig at finde, at jeg skal lave den til shorts. Et noget West Ham. Mod. United. Nice. Hvad står der? 450. Okay, jeg skal ind og tune. Hvad laver du? Hvad? What are you doing? Ej, så får jeg clean racing. Jeg har stadigvæk været ikke den op. Nå. No. Men det er fordi, så har jeg været inde på min egen YouTube, så skal jeg ind på... Nå. No. Hvad dag tager du? Det har jeg jo ikke... Nå, det var bare... Ja... Det var bare, om vi skulle trække det så langt ud som overhovedet muligt, sådan... Jeg ved ikke, hvor mange videoer du har. Lige nu, der har jeg den med Planet Zoom. Jamen... Så kommer der nogle andre. Ja, det var bare... Du kan tage til den 17. kan jeg se. Ja, men der er også nogle dage imellem, men det var også bare sådan... Det var fint nok at kunne trække det lidt ud, sådan, fordi... Så meget YouTube laver vi jo heller ikke lige nu. Altså, jeg laver mest til weekenden, jo. Hvor jeg sidder og streamer en dag, og så får jeg lavet sådan 8-10 videoer. 10, 12... Altså 10, så du, hvad du skulle tage den 12, er det ikke fredag? Jo... Det går hyggen. Der har jeg en den 12. Hvad er det for en? Det er en... Quattro? Ja, ja. Nå, okay. Det er klokken, så skal jeg bare tage den. Fordi så kommer den også ud snart. Men kan du så ikke tage lørdag i stedet for der er ikke en? Lørdag klokken 12? Jo. Ikke, jeg føler mig sådan, som om jeg skal bestemme det hele, men det var bare... Så havde vi i hvert fald noget der, hvis du var. Men det, du er enig, vil du også gerne have den ud? Jeg glæder mig til at se den, selvom jeg har set den, men du ikke... Ja. Jamen, det er nok, det kommer bare ud, så det er jo... Jeg er spændt på, om det bliver en mega hit. Fordi potentiale er der, og hvis den gør det, så skal vi til at spille noget Planet Zoo. Jamen, kan du gå ind og rette den, når jeg har lagt den op? Hvad vil du gerne have, jeg retter i? Nå, det var bare, du ved, så, men tags og alt det der. Ja, det kan jeg sagtens.
Det er bare fordi, det er sgu nok nemmere, at du gør det for den, på den første. Nu skal bare lige ind og finde en beskrivelse på Fremsugen. Og en vigtig overhaling. Det er bare fordi, så kan jeg bare lægge den op, så kan du bare lige lave nogle tags og noget. Du skal bare opleve. Hvad vil du gerne have den til at hedde? Altså lige nu har jeg bare skrevet en Planet Zoo til at starte. Men så skal vi også, vi skal også lige lave en map, der hedder Planet Zoo. Det kan jeg ikke lige gøre lige nu. Nej, det skal jeg nok gøre. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde. Jeg har bare lige... Der er tekst. Nå, men hvad er der sker i videoen? Ja, vi får jo Jaguar, blandt andet. Altså, bygger en ny zoo med Jaguar. Nice. Jeg kan godt se, hvad du mener, bare brede det ud. Men jeg kan også godt se, det fede, at I bare får hele lortet, men så sidder vi bare... Jo, men det er så... måned eller uge, og så har vi ikke noget. Nej, det er jo også det, altså så... fuck, det gjorde jeg ikke. Nå, jo, det er vist rigtigt nok. Nej, det er det ikke. Eller hvad? Nå, jamen, det er jo fedt nok, at vi får en masse videoer ud hver dag. Det er jo også fedt. Ligesom sidste gang, men på den anden side, så er det også bare, altså igen, som du selv siger, hvis vi lige pludselig ikke har nogle dage, hvor vi ikke laver noget, nu har vi lige haft 8 dages pause, ikke, altså, så sker der bare ikke en skid, og det er også bare nedad, fordi så booster vi jo, ikke, så er det bedre, at vi har nogle par dage, fordi som de også selv siger, altså en eller to videoer om ugen, det er rigeligt, og vi har 3-4 stykker. Men vi vil også gerne have mod til at have ret i, altså, nu de her, hvad det hedder, det her spil, jeg spiller nu, nu har jeg jo starten ud og sådan noget, så man kommer jo ret spredt ud sådan hver fjerde dag kommer der en ny, det vil jo fint nok. Yeah. Men sådan en, den første video som Planet Zoo, man vil også bare gerne have den ud, og hvis det bliver populært, jamen så må vi så, evaluere på, om det er noget, vi skal lave begge to. Vi har heldigvis begge to spillet. Men hvis det er noget, der giver en masse viewers, ikke, så går jeg roffen på og så sige, fuck det, så bruger jeg bare at spænde en masse Planet Zoo, bare for at se, hvad det kan blive til. Ja, så skulle du... Havde du ikke mere af den anden planet, eller kvoter? Jo, det har jeg. Jeg har alle udvidelsespakkerne der. Jo, men det kunne du eventuelt bruge det. Men det er, så på, det er så på PlayStation, så det er jeg ikke så god til, men alligevel, jeg har jo købt det, det kostede mig næsten 1000 kroner, så jeg ville jo egentlig rent spille det, så jeg kunne på at så lave en afsnit på et tidspunkt. Lige præcis. Men det, der er godt ved, vi har i to uger, det er, hvis du så sidder og spiller et eller andet og bare gerne vil have det op, så kan du bare se, hvad dag er der ikke, okay, men der er ikke en i morgen. Vi smider lige en Pokémon-video op i morgen. Ja, præcis. Det er også det. Der er jo meget... Der er også så mange spil, jeg vil også gerne starte i gang med Spider-Man og Far Cry og Hogwarts og... Så... Ja. Og det er det, så bliver man... Og det er det der med, man tænker... Og det er nogle gange, jeg tænker på, og man skal også huske at filme det og sådan noget. Ja, jeg siger... Jeg har bare konsekvent sagt til mig selv, at hver gang jeg spiller, så filmer jeg. Det er jo at nu... Det er jo gange nemmere ligesom din. Altså, at man bare havde koblet PlayStation til også. Jo. At man skal til hver eneste gang at flytte den og sådan noget. Bare når du sender den op, så kan man bare... Altså, det eneste jeg skal, det er bare plukke det HDMI-kabel, som jeg skal bruge. Altså, om det er Switchen eller PlayStation eller Xboxen i. Kort, og så er det bare klar to play. Men jeg skal undersøge det der med lyden i Switchen. Men det tænker jeg også snart, at jeg stopper snart, fordi der er hverdag i morgen, så hvis jeg skal nå at redigere dem også, så
så skal jeg snart stoppe. Det kunne også godt være, at jeg bare skal stoppe efter den her video her, den er færdig lige om lidt. Så jeg kan lige lave den her roulette, der er så klar 9, så har jeg en time til at redigere i. Jeg tror på et tidspunkt, altså nu skal jeg lige se, om jeg kan opgå, om hun ikke kan finde, men så tror jeg på et tidspunkt, at jeg lige skal sætte mig ned, fordi hvis det er, så vil jeg lige så godt have PlayStation herop, så jeg bare skal trykke på en knap, tænd, og så bare skidt, altså. Det er i hvert fald nemt. Jo, men det er det der med, at så skal man flytte tingene frem og tilbage, men nu er jeg selvfølgelig jo snart færdig med turen og haft manden jo. Ja, det er rigtigt. Men det er ligesom mikrofon, det skal bare virke, altså når jeg sætter mig til at optage eller et eller andet, så skal det bare virke. Ja. Hvad så? Behandler op til HD 80 minutter. Nå, ja. Ja. Men det er sådan, det er. Hvad dag blev vi enige om, det som hed så? Lørdag. Lørdag den 13. Ja, jeg tror, så mandag den 15. der er jeg fri hele dagen, og Karina hun skal i skole. Der er vi nemlig toårsdag. Så der har jeg tænkt ikke at sende live om morgenen, men så kunne jeg sidde og lave videoer den dag. Så får jeg også lavet lidt der. Ja, men det var den 13. vi blev enige om lørdag. Ja. Klokken 12. Fordi så lægger jeg den bare op, så kan du altid lige gå ind og lave de der tags, og det er på et tidspunkt. Ja, men det gør jeg lige ham snart. Han gik som premiere. Nej. Det er godt at få på. Skal du sgu ikke. Den har jeg heller ikke gang af. Uff, det ligger der. Nå, hvad er den næste så? Jeg skal have pizza næste stykke tid. Nej, det skal jeg heller ikke. Eller sige, jeg har så to stykker tilbage. Men dem her ting, jeg tog her snart, fordi jeg stadig er sulten. Du har også en Pokémon. Ja. Til den 10. der er heller ikke noget på. Hvad mener du med det? Tilføje beskrivelse. Nå, ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Det går der egentlig også på titanen lige nu. Ja. Nå, vi har lavet lige en short her. Spørgsmål om jeg bare skulle sige... Nej, det kommer ikke. Jo, fuck det. Tak fordi I så den video her. Hvis I skal se shorten, så bliver I desværre nødt til at runde under shorts på vores video. Ja, jeg ved godt, jeg er i det. Beep-hoved, men det er sådan, det er. Hej.